Mine kære tilhørere, de kender sikkert Johannes 3,16, det vers, vi kalder for den lille Bibel. 10 således elskede Gud verden, at han gav os sin søn den enbårne, for at hver den, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have det evige liv. Hver gang jeg læser det vers, tænker jeg også på Efeserbrevet 3,18, hvor Paulus beder om, at vi må kende Guds kærligheds højde, dybde, bredde og længde. Til intet sted har vi Guds kærligheds 4 dimensioner udtrykt så klart som her. Højden i Guds kærlighed er den første sætning. 10 således elskede Gud verden. Allerede dette er forunderligt, at Gud, som bor i det høje og hellige, elsker den verden, som han selv siger ligger i det onde. Den verden, hvor der hades og myrdes, lyves og stjæles, kriges og slås, og hvor mennesker forbitrer og ødelægger livet for hinanden. Men det var det, Jesus kom for at fortælle os om i mange lignelser. Det tabte får, den tabte mønt, den fortabte søn. Men hvor er det godt, at Gud ikke nøjedes med at sidde op i sin himmel og have ondt af os. Her kommer vi til dybden i Guds kærlighed, så at han gav os sin søn den enbårne. Guds kærlighed steg julenat herned til os i det lave, så vi nu kan sige med Paulus, Jesus Kristus elskede mig og gav sig selv hen for mig. Eller som Jesus selv siger, menneskesønnen er kommet for at give sit liv til en genløsningsbetaling. Det er mit legeme, som gives for eder. Han gav og gav, til han ikke havde mere at give os. Her kommer vi til bredden af Guds kærlighed. Han gav sin søn den enbårne, for at hver den, så bred er Guds kærlighed, hver den, som vil, han modtage livets vand uforskyldt. Og så er det lige meget, om du er en stor synder eller en lille synder, til Gud har en sted børn. Længden i Guds kærlighed er den sidste sætning, men har et evigt liv. Ja, så længe varer Guds kærlighed, en evighed. Men der stod en betingelse. Hver den, som tror på ham, kære tilhører, vær oprigtig. Har du i tro modtaget denne kærlighed, som Gud tilbyder også dig i sin søn? Og hvis du ikke skal fortabe, som der stod, så beder jeg dig indtrængende og alvorligt. Sig ikke nej til Guds kærlighed, men luk dit hjerte op for ham. Måske du vil spørge, hvornår bliver jeg værdig nok, god nok til den kærlighed? Min ven, det bliver du aldrig, men hør, hvad Guds ord siger. Gud beviser sin kærlighed ved at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere. Mens der endnu ikke var den mindste tegn til forbedring eller forvandling. Og det er derfor, vi præster altid siger til folk, kom som du er, med dit onde, hårde, kolde, urene og fattige hjerte. Til Jesus er endnu synderes ven. Tag imod den kærlighed, der tilbydes dig i ordet i dag, og lev så dit liv i Guds kærligheds solskin. O Gud, vi takker dig for din grænseløse kærlighed, og vi beder dig, at ingen må stå din drejende kærlighed imod og gå fortabt, men at alle, som lytter, må lægge sig ind til dit varme hjerte og smage, erfare og opleve din kærlighed. Amen. Da fristeren første gang mødte mennesket, var det med et ganske lille og tilsyneladende uskyldigt ord på 3 små bogstaver. Mund. Mund Gud virkelig har sagt. Og det underlige var, at mennesket troede fristeren mere end Gud, og handlede som om Gud ikke havde talt eller ment det, han sagde. Bagefter blev de klogere, disse 2 første syndere, men der var det for sent. Herligheden var tabt, og med den det evige liv hos Gud. Men slægten tog ikke lære af deres erfaring eller senere af menighedens indtrængende formaning op gennem tiderne. Bestandig lød fristerens beroligende, mund Gud virkelig har sagt. Og han, løgnens far, blev troet gang på gang og adlydt, ja påkaldt. Han blev i sandhed denne verdens Gud, som Paulus siger. Når Gud sagde til slægten, at stadig frygteligere krige med hungersnød og pest i kølvandet ville blive følgen af slægtens ulydighed mod Herrens Gud, så sagde djævelen mund, og mennesker sang med på omkvædet. Det går nok ikke så slemt,
som præsten prædiker. Og så gjorde man nøjagtigt, hvad man selv ville, og erfarede, at hvert ord, der udgår af Herrens mund, er sandhed, selv det strengeste. Men skønt man så det gang på gang, ville man ikke indse og give Gud ret. Nej, hellere fulgte man den næste forfører, og vågede endnu en gang at regne med, at Gud kan ikke nænde. Derfor haster vi nu mod en 3. verdenskrig, frygteligere end noget menneske kan forestille sig. Gud har sagt det. Når Gud siger, at de gudløse, de uomvendte og de navnkristne går fortabt i evighed, så visker Satan mund, og det moderne menneske forarves og siger, at det kan en kærlig Gud ikke nænde. Det er blot snæversynede mørkemænds tale. Så viser man denne ubehagelige sandhed fra sig, og føler sig en stund helt lettet derved. Man gør lige, hvad man vil. Der er jo intet at frygte for. Og man griner bredt af dem, som drevet af Jesu Kristi ånd, gør, hvad de kan for at standse de arme, forvildede mennesker. Indtil grinet den dag stivner i rædsel i fortabelsens afgrund. Så var det dog sandt alligevel. Min kære ven, som nu lytter til dette budskab, vil du tro Gud? Eller tør du virkelig vælge at tro løgneren, skønt han gang på gang bliver afsløret som din værste fjende? Gør som jeg siger, og I skal erfare, om læren er fra Gud, siger Jesus. Og hele Jesu Kristi menighed op gennem alle tider vidner som med en mund. Vi erfarede, at Jesus taler sandt. Tør du vise dette enstemmige vidnesbyrd fra dig? Jeg ved, at om du gør det, der handler du imod en røst i dit eget hjerte, som i dette øjeblik tydeligt siger dig, dette er et kald fra den hellige, levende Gud. Se dog, hvilken guddommelig kærlighed, der nu møder dig. Trods din modstand indtil i dag, indbyder Jesus nu dig til at komme. Tro så ikke ham, som i baggrunden visker sit lokkende. Det kan du gøre en anden gang. Nej, i dag, når I hører Herrens røst, der forhærd ikke jeres hjerter. Hører du? I dag, du ejer kun et nu. Amen. Hvor er der med en mistillid blandt os mennesker, og det er ikke uden grund. De fleste af os skjuler os mere eller mindre bag en maske af venlighed og hjælpsomhed, mens vi dybest set hver især prøver på at mele vor egen kage. Kun få af os søger virkelig at gøre alt, hvad vi formår, for at bringe lykken til andre mennesker. Vi mangler sand kærlighed til hinanden, og derfor tvinges vi ubevidst ind i en følelse af mistillid til hele den verden, hvor i vi lever. Og når vi skal være helt ærlige, må vi indrømme, at vi lige så let kan nære fuld tillid til os selv. Vi må indrømme, at vi har hverken vilje eller karakter til at leve livet sådan, som vi i vores bedste øjeblikke ved, at vi burde leve det. Atter og atter kan vi bestemme os til, at nu skal det være anderledes. Men før eller senere gør vores selviske natur sig altid gældende, både i tanke, ord og gerning. Hvor skal vi da vende os hen? Findes der ikke en eneste, vi kan nære 100% tillid til? Findes der ingen, om hvem vi kan sige med sikkerhed, denne er fuldkommen ærlig og sand, absolut uselvisk og kærlig? Jo, der findes en eneste i hele menneskeheden. Og fordi han er den ene undtagelse, der findes, er det alt om at gøre, at du lærer ham at kende, Jesus Kristus. Som en ener rager han op over hele den øvrige menneskehed, fuldkommen, uden synd, ufattelig stor. Men i sin fuldkommenhed foragter Jesus ikke os syndere, tværtimod. Ingen viste så stor en forståelse af syndige mennesker som han. Ingen har lagt så ring en uselviskhed og kærlighed på dagen som han. Og han er ikke blot uden synd og drevet af sand kærlighed. Hans fuldkommenhed indbefatter også magt til at hjælpe i enhver situation, til at tilgive synd og forløse fra dens magt, til at forandre et menneskes karakter og hele indstilling,
så at livet kan leves i tryghed og glæde, i overensstemmelse med Guds vilje. Alle, der har sat deres lid til ham, kan vidne om, at han har været deres tillid værdig. Han beviser nemlig, hvem han er, over for alle, der ærligt og oprigtigt kommer til ham. Til han, det eneste fuldkomne menneske, er også Guds søn. Hvis du er klar over, at du, både i livet og i døden, trænger til mere hjælp, end den du selv og andre mennesker er i stand til at præstere, vil du da ikke give Jesus Kristus mulighed for at vise dig, hvem han er og hvad han formår. Læs dagligt om ham i Det Nye Testamente, i det du beder Gud vise dig sandheden om ham, og vær ikke bange for at tage ham på ordet, når han siger, den som kommer til mig, vil jeg aldrig støde bort. Prøv ham så, om han ikke også er din tillid værd. Min ven, jeg er blevet opfordret til at tale til dig i bare 3 minutter. 3 minutter, det er en forbavsende kort tid. Hvad kan der ikke ske af frygtelige og forfærdelige ting på 3 minutter? På kun 3 minutter kan en stor by ødelægges fra luften af moderne, frygtelige våben. På kun 3 minutter kan et stort skib gå under med mand og mus. På kun 3 minutter kan en sjæl være ved dødens port. På kun 3 minutter kan en sjæl gå fortabt. En kort stunds afvigelse fra den rette vej kan medføre et helt livs anger og sorg. Mange en ung har i et ubetænksomt øjeblik eller under en svær fristelse gjort ting, som ikke siden kunne genoprettes. En forbrydelse, en synd, en fejl, måske en forsømt pligt. Følgerne deraf udeblev ikke. På et øjeblik solgte Esau sin første fødselsret. En uvenlig handling, et urent ord kan besmitte sjælen, så end ikke et ocean kan tvætte den ren. Tænk over, at man på 3 minutter kan miste et hæderligt navn, belaste sjælen med tunge byrder og lægge ens gamle trofaste forældre i en for tidlig grav. Alt for mange haster gennem livet, uden at betænke minutternes værdi. Men kan meget ondt hænde i bare 3 minutter, så kan også meget godt udrettes i denne korte tid. Det er tid nok til at tage en beslutning om at blive gode og nyttige mennesker. Vurder minutterne og timerne er dine. Jeg anser den tid fortabt, i hvilken jeg ikke har udrettet noget nyttigt. Tab ikke unødigt 3 minutter af din tid eller af andres ved at lade dem vente på dig. Tabt tid kommer aldrig tilbage. Minutterne er kostbarere end juveler, til hele livet er sammensat af dem. Min ven, undervurder ikke de 3 minutter. Grib det evige liv i dette minut. Du får måske aldrig denne chance mere. Jesus Kristus siger, kom til mig, alle I, som lider møje og er besværede, og jeg vil give jer hvile. Han er kommet for at søge og frelse de fortabte. Modtag ham i dit liv i denne stund, og hør så, hvad ordet siger. Sandelig siger jeg dig, vær den, som hører mit ord, og tror den, som sendte mig, har et evigt liv, og kommer ikke til dom, men er gået over fra døden til livet. Lad nu ikke denne enestående lejlighed gå fra dig, til at vælge det rette i dette alvorlige minut. Gud kalder på dig nu. Bøj trygt dine knæ i tillid til hans eget ord, og luk ham ind som dit hjertes herre. Jeg blev selv en kristen, da jeg tog imod Jesus og oplevede, at så mange, som tog imod ham, dem gav han magt til at være et Guds barn. Det var en forunderlig stund den dag, jeg udenom alle mine følelser modtog Jesus Kristus som min frelser på grundlag af hans eget ord. Gør du nu lige så i denne stund, ven,
og Gud skal velsigne dig og give dig fred. Se, jeg står for døren og banker. Om nogen hører min røst og åbner døren, der vil jeg gå ind til ham og holde nadver med ham, og han med mig. Det er betagende at lytte til denne bøn, til det er Jesus Kristus, Guds søn, der beder. Han beder dig om noget. Vores begreber om bøn går som regel ud på, at vi skal bede Gud om noget, og det er også sandt og godt. Det er blot endnu større, at vi kan få lov til at besvare hans bønner. Til Gud er en Gud, der beder mennesker om noget. Da Jesus vandrede her på jord, lagde han engang vejen igennem Samaria. Han kom der til en by ved navn Sychar, hvor Jakobs brønd var. Der satte han sig ned træt og tørstig efter rejsen. En samaritansk kvinde kom for at drage vand op, og Jesus sagde til hende, giv mig noget at drikke. Hun sagde til ham, hvordan kan du som er en jøde, bede mig som er en samaritansk kvinde om noget at drikke? De jøderne holdt sig ellers alt for gode til at have noget med de foragtede samaritanere at gøre. Hun troede, at Jesus var en jøde som andre jøder, og blev derfor både glad og forbavset over, at han ville nedlade sig til at bede hende om noget. Havde hun vidst, at han var Guds søn, ville hendes glæde og forbavselse over at kunne få lov til at give ham noget, ikke have kendt nogen grænse. Vi undrer os også, når Jesu bøn når vort øre. Savner han noget, siden han beder? Ja, han mættes ikke af hele universets rigdom og herlighed, lige så lidt som du og jeg mættes af al verdens rigdom. Han mættes kun, når menneskehjerter åbner sig for ham, og han får lov til at komme ind i vort liv med sin frelse og sin fred. Der mættes han, og der mættes vi. Det er stort at få lov til at give Gud noget. Det kan du få lov til just nu. Du kan sige til ham, Herre Jesus, jeg åbner mit hjerte for dig, og beder dig komme ind i mit liv som min personlige frelser og herre. Der giver du ham det, han beder om. Der drager han ved sin ånd ind i dit hjerte og tager bolig der. Han mættes, du mættes. Du glæder ham, han glæder dig. Du giver ham, og han giver dig. Ord kan slet ikke beskrive, hvad Jesus skænker den, der lukker hjertets dør op for ham. Han renser dit hjerte og din samvittighed ved at pege på sit eget blod, der rent på Golgatas kors, som betaling for al din skyld, som soning for al din synd. Han skænker dig sin egen fred, der overgår al forstand. Han giver dig rene og sande glæder, og løser dig ud af verdens tomme glæder og syndens lænker. Han åbner Bibelen for dig, så det bliver din kæreste bog, og han fører dig ind i bønnens verden, så du ved, hvad det er at bede og få. Han gør livet nyt for dig, og fører dig fra herlighed til herlighed, indtil du engang skal se ham, som han er, og gå ind til den evige herlighed hjemme hos ham. Lyt nu er der til hans bøn. Se, jeg står for døren og banker. Om nogen hører min røst og åbner døren, der vil jeg gå ind til ham og holde nadver med ham, og han med mig. Og besvar så hans bøn, glad og taknemmelig over at få lov dertil. Der bliver der glæde i himlen, og der bliver der glæde i dit liv, til der er du frelst. Hernede er de evige arme. Det er ikke en gammel sentimental svatter, men det er velbetænkte ord af en erfaren mand, som dermed siger, at han aldrig er ensom og hjælpeløs, men altid ved sig tryg under alle kår, som et lille barn i fars eller mors arme. Jeg ved godt, at netop det vil mange kalde sentimentalt, og mens man føler sig ung og stærk, er det nemt at gøre nar af den slags tanker og taler. Manden vil nok kalde for sin hat og behøver ingen barnepige eller en mor eller far til at klare sagerne. Men jeg ved også, og det gør du med, kære ven, at vi alle kommer i situationer, hvor vi brændende ville ønske, at vi havde en mor eller far, som forstod os og kunne klare sagerne for os, som da vi var små og kunne gemme os i nogle kærlige og gode arme, som holdt os fast og trøstede os. Men fars og mors arme når ikke langt. Måske de er døde og slet ikke mere kan hjælpe os. Og nu er der ingen, som rækker armene ud for at trøste og hjælpe, men der er alt for mange fangearme, som man kommer snavset og elendigt ud af,
om ikke man bliver siddende hjælpeløst fast i dem. Jeg vil gerne fortælle dig, at det Guds ord hernede er de evige arme, som blev sagt for mange hundrede år siden. Det har bekræftet sig gennem årene, og det bevidner alle vi, som mødte Guds gode og frelsende arme og fandt hvile i dem. Der var en gang, da Gud ynkedes inderligt over os, fordi vi var hjælpeløse og prisgivende, fanget i ødelæggende arme, som ikke ville slippe os. Vi var som i en blækspruttes arm, og det hele var håbløst. Så mødte vi ordet om ham, som kom fra Gud, og som kaldte og sagde, kom hid til mig, alle som lider mørke og er besværet, og jeg vil give jer hvile. Og de, som ikke bare råbte af og til, når de følte nøden størst, men som søgte Jesus Kristus i fortsat bøn, og kom til ham for at blive hos ham, de erfarede, at vor Herre Jesus Kristus er en levende virkelighed. Han tog imod dem, frelste dem fra blækspruttearmene og gav dem hvile og fred. Altså hos Jesus erfarede vi Guds evige arme, og at de når helt herned. Det erfarede jeg engang, da jeg var helt fortvivlet, og havde opgivet at kunne blive hjulpet ud af min synd, der var som blækspruttearme, der holdt mig fast. Der blev det mit ord fra Gud, som har hjulpet mig til i dag. Jesus Kristus er i går og i dag, ja til evig tid den samme. Kære ven, prøv at kalde ærligt på Jesus. Søg ham af hele hjertet og bekend alt for ham, og giv dig ham i vold. Han vil frelse dig og være hos dig, så du erfarer den kristne tryghed, fordi hernede er de evige arme, og vi må være og blive Guds kære børn for Jesus skyld, gemte i de evige arme.